Quizze mod Will Smith her i aften. Der har vi smuk besøg, synes jeg i hvert fald, af radiovært Sandy West og sanger Glamboy P. Velkommen til. Glamboy P, du er jo sanger, og man har set dig på tv før. Ikke i porno, men i hvert fald som meddommer i X-Factor, hvor du hjalp Line Raffen. Der havde du sådan nogle lange lyse lokker, som er rigtig pæne, synes jeg. Ja, savnede dem. Ja, det synes jeg gør lidt. Hvis du kigger på en kvinde med lyse lokker, din holdkammerat Sandy West her til aften. Hvis du så skyde på, hvilken slags porno hun så, hvad tror du så, hun var ude i? Du har bare skyder Altså, nu går vi jo way back, så jeg er sikker på, at det er noget med noget kærlighed og kærtegn og... Ja. Er det rigtigt? Godt langt fortspil. Ja, præcis. Ja. Okay, ikke et fartspil i hvert fald. Ej, ikke et fartspil. Det var rigtig underligt. Ja, det bliver meget mærkeligt. Ja. Sandy, du gør dig rigtig meget på internettet. Ja. Hvor ofte er det, du lige hopper ind på noget porno, når du sidder derinde? Ja, vi er vel alle sammen ind og se lidt porno et par gange om dagen, er vi ikke? Nej. Alligevel så mange gange. Nå, spændende. Ja. Siger det. Så er det altså på Pornhub og andre steder, hvor det foregår på forskellige platforme, ikke? Fordi at det kan foregå på en telefon, en bærbar eller en tablet, sådan primært. Og det har faktisk Pornhub noget statistik på. Fordi foregår det primært på porno i Danmark, eller der foregår porno primært på telefonen. Der er så meget pik og patter i det her. På telefonen foregår det på tabletten, eller foregår det på bærbaren, der hvor danskerne altså ser mest porno lige nu. Tror du, det foregår på bærbaren? Jo, det tror jeg også. For Også fordi man gør det derhjemme. Jamen, og det er også sådan lidt noget luksusagtigt, som vi har i Vesten. Ja, lige præcis. Vi tænker, at man gør det på den bærbare. Det skal lige siges lynhurtigt, det er i Danmark det her. Det er kun i Danmark, statistikken. Men jeg tror det stadig. Folk wanker mest derhjemme på. Der er størst billede, ikke? Men kan man ikke også bare bruge telefonen derhjemme? Men skal man holde den ind? Ja, præcis. Skal man få den til at stå og sådan lidt. Det bliver underligt. Men altså, ser du porno med begge hænder? Bestemt. Okay. Ja, det ved jeg ikke engang, hvad det er. Effektiv hverdag. Så I ender på den gode gamle bærbar? Ja. Ved du hvad, det er også det rigtige svar. Det er bærbaren, vi danskere ser porno allermest på. Faktisk cirka 61% af danskerne ser porno på den gode gamle traver af en bærbar. Det er også der, jeg ser det på. Jeg synes også, det er mærkeligt. Men hvis vi kigger til USA, det er jo der, det nye foregår, plejer det at være, så er det faktisk telefonen, som er ved at overtage. Over halvdelen af amerikanerne ser porno på deres telefon. Men altså, jeg tænker da også, det er smartere, end at man sådan, jeg kommer lige gående med min computer, jeg skal lige tjekke vejrudsigten. Vi kan kigge på stillingen og sige, at det står 1-0 til Glamboy P og Sandy West over Will Smith. Jeg kigger på jer. Der er et spørgsmål til jer nu, nemlig. Hvor mange tror I, der ser porno sammen som par? Kærester, bollevenner, hvad ved jeg? Er det 5%, 10% eller 25% af danskere, der ser porno, der ser det sammen? Jeg har sgu ikke hørt om nogen, der ser det sammen. Også fordi at ens den primære funktion er jo orgasmen. Ja, og så tænker jeg også, at det man måske ser selv, er måske ikke det, man synes er sjovt at lave sammen. Altså... Nej, det er ikke sikkert. Har du nogensinde set det sammen med nogen, Glamboy P? Ja, men det var ikke nogen, jeg skulle have sex med. Det var bare sådan mere... Det var bare en hyggeaften. Det skal jo sige, at i den her statistik, så er det jo også... Det er jo kun nogle gange, man ser det sammen. Det er bare, at man har set det sammen med sin partner. Jamen, skal vi ikke... Jeg tror altså godt, det kunne være 25%. Kunne det? Det tror jeg altså godt. Det vil langt. Simpelthen en fjerdedel af samtlige danskere, der ser porno. Men er det samtlige eller par, eller...? Det er bare samtlige danskere, der ser porno. Jeg tror ikke, det er 25%. Nej, så tror jeg heller ikke. Skal vi sige 10? Okay, vi siger 10. Vi siger 10. 10%! I skulle holde jer på jeres første så det er 25% af danskerne, der har set porno sammen med deres partner. Grunden til, måske det er en lille smule overraskende her i studiet, det er, fordi at den her statistik er jo op til, altså folk falder døde om. Og det er jo typisk folk over 40, i hvert fald ifølge statistikken, der har set det sammen med deres partner. Der er det måske der, hvor det er sådan, okay, der skal lige lidt krydderi. Der skal lige se nogen, en sort mand bolle, en eller anden. Okay, Anders. Ja, det var mig. Undskyld. Stillingen her i pornoquizzen er 1-0 til Will Smith over. Og Sandy West, nu skal vi altså have jer ud på gulvet. I skal have en titel. Det er fuldstændig samme opskrift. I får et enkelt minut til at gætte det. Du tegner. Det er Glamboy P, der tegner. Ja. Du er ikke så god til det. Nej, jeg er ikke rigtig på den måde. Okay, helt sikkert. Okay. Ja. Glamboy P, du har altså 1
minut. Okay. Er du klar? Ja. Okay. Og sæt i gang. Sandy, hvad ligner det? Noget med en dame med virkelig brede hofter. Nej. En havfru? Ja. Ja. Og så... Og en pik, der kommer. Og det er engelsk, Sandy. Det er en engelsk titel, vi er ude i. Ja, mermaid. Mermaid, come. The Little... The little... Spermaid. Hej, hvor er I gode. Der har vi... Og vi har selvfølgelig også et billede af den film, skal I se her. Ja, hvor er den flot. Den vil jeg rigtig gerne se, den Hendes mor der. er stolt. The little... Og nu har vi altså en stilling, der er meget spændende, for det står nemlig 2-2 her i pornokvisten. Playboy Pige og Sandy West. Hvem tror I? Vi tror også, Vi tror også, det er Anders. Hvorfor det? Og det er, altså, jeg lagde mærke til i lejligheden, der var en lille bit smule rodet, og nu kender jeg Anders en lille bit smule, og han er jo lidt en kaos-type. Ser I porno sammen? Nej, ikke så tit. Vi laver det, ikke? Ja, så laver vi det sammen. Vi laver tit porno. Noget med strap-ons. Vi blev enige, så det er vi er klart på Anders. Vi er derudover enige om, At ham her, han ligner mere en fra C21. han ligner ham. Søren Brindahl? Ja, Den- præcis. Det tænkte jeg også, da jeg så Den fortabte fra C21. Han kom aldrig med. Han ser ikke porno, eller hvad? Ja, og nej, og så har han har været deprimeret lige siden og sådan noget. Ja. Vi tror, det er Anders. I tror, det er Anders Stjernholm, og det gør I også. Lad os lige se, om I har ret. I har jo begge to gættet på Anders Stjernholm. Så må du gerne komme. Hej, Hej. det er mig. Godt gættet. Ja, tak. Ja. Tag med det begge to. De er stadig åbne, ikke, browserne? Ja. I kan godt finde ud selv. Hold kæft, hvor er I det var gode. Vi havde simpelthen begge to svaret rigtigt. Det var Anders Stjernholm, vi var hjemme hos. Og nu står vi simpelthen i en situation, fordi I begge to har fået et point. 3-3, simpelthen nu her i pornokvisten. Vi har ikke flere spørgsmål i den oprindelige tid her. Vi skal simpelthen ud i forlænget spilletid i pornokvisten. Vi skal have et ekstra spørgsmål for at afgøre, hvem der vinder pornokvisten i aften. Ja, og nu kommer spørgsmålet. Fordi noget, der er rigtig stort inden for porno, det er gangbang. Altså en kvinde, der ligger, og så kommer der rigtig mange mænd til, kan man sige. Der kommer et gang, faktisk. Det er en kvinde ved navn Lisa Sparks, der har lavet rekorden. Den er tilbage fra 2004. Hvor mange mænd var det her gangbang med? I skal skrive jeres bud på tavlen, og den, der kommer tættest, får altså et point og vinder pornokvisten. Det er snyd, jeg ser ikke. Jeg er ligeglad, hvor mange pige eller mænd, der kommer til en pige. Ja, på den måde er vi lidt inkompetente herovre. Men du har måske... Du kan da... Har du ikke set gangbangs? Om jeg har lavet et gangbang? Du har lavet gangbang. Har du været med i Kom rekordforsøget? der. Ingen. 5-2. Nej. Okay. Fint. Jo, okay. Jo, bare gå. Synes jeg, vi skal vende tavlerne? Skal vi ikke? Yes, lad os det. Var det godt? Altså, jeg vil sige det sådan her. Vi skal lidt længere ned, for den her rekord er fra 2004 med Lisa Sparks. Og de tal, vi har, var altså, at det kun er 919 mænd. Amatør. Så Amatør. Wow, det er mange mennesker, I har skrevet der på. Det betyder altså, at vi har en situation, hvor Playboy Pige og Sandy West har vundet pornokvisten. Giv dem en kæmpe stor hånd. altså, vi har fået lavet nogle rigtig fede medaljer, hvor der står vinder af pornokvisten, som I får. Og hvis man nu synes, at det er lidt pinligt, at man har været med i en pornokvist, hey, så vinder man den bare lige om, så står der vinder af tv-quiz. Hvad så har det? Stort tillykke. Jeg føler, at jeg skal vinke og have blomster eller et eller andet en krone. Gå på runde i studiet og sådan noget. Og til taberne, I skal ikke gå tomhændet hjem, der er der pornokvistens egen gokkeboks. Bedre en medalje, jo. Det er stærkt. Og som jeg siger, så kan man jo gå hjem og tørre øjnene. Og til dig, der kigger med, så er der ikke mere pornokviz i aften, men du kan følge med i, hvad vi laver på nettet af mange mærkelige ting. Det ved jeg ikke, måske i hvert fald billeder af os alle sammen under optagelserne og alt, hvad der foregår fremover inde på hashtagget pornokvisten DR3. Tusind tak, fordi du gad at kigge med, og tak for jer. Vi ses.